Halløj, hejsa. Fuck, hejsa, og velkommen til lidt mere af mig. Det bliver ligesom et sted, hvor jeg vil snakke og fortælle om mig. Fordi du er nok også her interesseret i mig. Det her, det bliver sådan nogle videoer, hvor jeg bare snakker, stiller spørgsmål, snakker om spørgsmål, fortæller om mig. Du synes måske det er interessant, du synes måske ikke det er interessant. Jeg giver 5 fuck omkring, du synes det er interessant. Fuck omkring. Jeg er ikke vant til at give fuck. Jeg er rimelig dårlig til at give fuck. På den her kanal vil der komme alle mulige giveaways og challenge videoer og prøv at se hvordan jeg laver min makeup i dag. Nej. 1. Fuck challenge video, og 2. Makeup. Hvis du ikke kan lide mig, kan du ikke lide det her, fordi der kommer ikke til at være andre end mig. Det bliver ligesom mine videoer til sådan verden, ikke mig og andres videoer til sådan verden. Ja. Så velkommen til. Abonner til mig, hvis du. Jeg er ikke særlig god til det her.